Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der har vi simpelthen Armani med her ved siden af, fordi at, som I nok kan se på titlen, så skal vi smage hans yndlingssnacks. Normalt vil jeg egentlig lave, at han også smagte min yndlingssnacks, så vi smagte hinandens. Men det kunne ikke lige ske med Armani, fordi han har noget med maven. Han er sukkersyg og kan nemt blive forfangen, og han smager også lidt sart i det. Så derfor så vil jeg helst ikke fodre ham med alle mulige menneskesnacks. Også fordi jeg er ret usund, så han kan nok ikke tåle alle de der usunde ting, jeg spiser. Så det vil nok ikke være en særlig god idé at give ham. Så derfor skal jeg egentlig bare smage hans mad. Så jeg håber, I følger med i den her video. Så lad os egentlig bare starte. Jeg ved egentlig ikke, om det her er hans yndlingssnacks. Altså, der findes nok noget andet i verden, han hellere vil have, og som han nok bedre kan lide. Men det her det er i hvert fald det, som han normalt spiser. I hvert fald det meste af det. Og også som jeg har valgt at tage med, og det virker til, at han godt kan lide det. Det her det er egentlig bare min opfattelse af, hvad hans yndlingssnacks er, eller hvad han egentlig godt kan lide at spise. Så det skal jeg selvfølgelig prøve at smage, når nu at han er tvunget til at spise det hver dag, så skal jeg lige smage, hvordan det smager. Jeg tror ikke, vi har de samme smagsløg. Jeg tror nemlig, at han lidt bedre kan lide maden. Det er også lavet til heste, kan man sige. Men det bliver spændende at prøve at se. Jeg gætter på, at der er 2 eller 3 af tingene, jeg godt kan lide. Som det ser ud, så ligner det, at jeg godt kan lide de her 3 ting. Men det får jeg se, hvad er senere. Lad os egentlig bare starte, og jeg tænker, at vi starter hårdt ud her. Jeg vil ikke råde jer til at gøre det her derhjemme, fordi det jeg tror ikke, det er så sundt. Altså, det er heller ikke, fordi jeg kommer til at æde et helt måltid med det her. Armani, han keder sig lidt nu, så vi skal egentlig bare til at komme i gang med at spise her. Vi starter med noget, jeg ikke har smagt før overhovedet. Og det er hans hestefoder. Som I kan se, så vil han meget gerne have det. Vi kan lige bakke lidt, Armani. Vi kan lige starte med at give ham lidt, fordi jeg tror, han meget gerne vil have det. Hallo, din bandit. Prøv lige, vi går lige rundt. Og jeg havde regnet med, at den her video ville være lidt kaotisk her. Nej, slap af. Jeg giver dig det, okay? Her. Okay, og det er egentlig bare sådan noget her foder her, og vi går lige lidt tættere på mig. Uden du skal æde alt. Det er godt, ja. Okay, det er sådan noget her. Ej, jeg har ægte lyst til at kaste op. Ej. Det bliver en klam video, det her bare lige. Og det er ikke fordi, måske ville det være snyd, jeg bare spytter det ud, men jeg smager altså på det, og det er umuligt for mig at synge det her. Det er så tørt, og seriøst, jeg har aldrig smagt noget, der er sådan, gav mig så bræk fornemmelse som det her vitterligt. Altså sådan, altså jeg ved det ikke helt, altså sådan smagen var jo egentlig okay. Altså sådan, det var ikke fordi smagen var dårlig, det var mere konsistensen, fordi det var så tørt, og det var sådan noget lucerne blandet med sådan nogle piller-agtigt. Så det var ikke en succes, vil jeg sige, men Armani, han slikker da den her helt ren, som I kan se. Hold det op, Armani, jeg tror aldrig, den har været renere, den her. Nå, så fik vi smagt det. Ja, jeg tror godt, at du kan lide den her video i hvert fald. Indtil videre. Nå, men så går vi egentlig bare videre til næste snack, og det vi kan lige så godt færdigudleve den her klamme ting her, vi er i gang med. Men jeg tror faktisk bedre, at jeg kan lide det her, end det her foder. Og det er simpelthen lucerne. Mange har fået øje på noget andet. Nu kommer han, ja. Som I kan se, så elsker han det her. Han får det meget tit. Både i sin mash og i sin frokost og bare som snacks. Jeg putter ikke så meget i munden, men det er sådan nogle her. Jeg tager måske bare lige en-agtig. Hallo, du skal fylde det hele. Nu kan du lige komme herom, og så kan du lige stå og æde det her. Kom, vi går lige lidt fremad, Armani. Okay. Slap dog af, altså. Men nu smager vi så det her. Jeg tror ikke, jeg synes duften er rigtig lækker, men ja. Ej, det er sygt hårdt. Okay. Det kan man ikke spise det her. Vil du have det? Det er lidt ulækkert, men her. Det kan jeg ikke spise. Altså, det er jo alt for hårdt at tygge i. Og når jeg slet ikke synge det, jeg tror, det vil skære min hals op. Hvordan fanden kan han spise det? Du har lidt adder på din mund.
Ja, det er også lidt dumt, jeg har bøjle på jo, fordi det hænger måske lidt fast i bøjlen. Det er lidt ulækkert faktisk. Men sådan er det. Okay, nu skal vi videre, og jeg vil faktisk gerne lige have noget lidt lækre nu, som jeg ved, jeg kan lide. For det her, det har vi smagt før, og noget hestemad er jo også noget, nogle mennesker spiser. Nu trådte du din mund af i mit nyvaskehår. Jeg har lige været i bad i dag. Du har lidt adder på din mund. Nå, og det er en gulerod faktisk. Vi har dem her. Jeg har lige taget nogle med hjemmefra, fordi dem hernede, vi har ikke så mange tilbage, tror jeg ikke. Og ja, de er sådan lige, det er sådan, jeg tror ikke lige, det er så godt. Jeg ved ikke lige, det er ikke så godt for mennesker. Her, Marni. Det kan Marni godt lide, og så har jeg lige skyllet den der hjemmefra, fordi at det er... Og jeg har ikke skrællet den, fordi det spiser, der bliver heller ikke skrællet gulerødder som Marni her. Så det måtte vi lige klare. Og det her hænger meget fast i min bøjle. Det smager da meget godt, eller den er lidt kedelig, vil jeg sige. Og meget hård at bide i, og Marni han får bare lige resten, fordi han har lige lidt flere tænder og meget større tænder, og ja, lidt hårde tænder til den her. Men ja, endelig noget godt, for en gang skyld. Og det her, det er jo sådan set min frokost faktisk, når vi lige tænker over det, fordi klokken, jeg ved ikke engang, hvad klokken er. Men ja. Du skal ikke forudspise, ven. Vi skal vente. Vi skal gøre det sammen her. Undskyld. Jeg prøver lige at fjerne dit øjensnask. Nu skal vi videre til næste snack, og jeg tænker, at vi skal spise noget, og Marni han virkelig elsker. Altså, jeg tror næsten, det er hans yndlingsting på kloden. Og det er græs. Ja, han demonstrerer det selv her faktisk. Han elsker simpelthen det her græs her. Om det er saftigt, vådt, tørt eller klamt, så æder han det sgu bare. Så og Marni, vil du ikke være med? Så det skal vi lige prøve her. Nu synes jeg, det her græs, jeg lige har været ude at plukke, og jeg håber bare ikke, der er nogen hunde eller katte, der har tisset på det. Altså, han er langt væk nu. Og Marni, baby, nu går vi lige hen her. Så spiser jeg lige noget. Jamen, må jeg godt spise lidt? Nu prøver jeg faktisk at give det en chance. Og sådan en tyk rigtig længe. Jeg skal prøve at sluge det her, det mener jeg faktisk. Fordi ellers er det lidt snyd. Altså smagen er jo egentlig okay. Altså det er jo ikke engang fordi det er sådan en klam smag. Det er bare sådan lidt kedeligt. Det smager bare ikke sådan, sådan helt vildt meget. Okay. Det er sådan en lille klump. Men nu sluger vi det. Okay, nu er det slugt, og det var egentlig ikke så slemt. Altså, hvor er du nu på vej hen? Nej, du skal ikke æde det. Nå, men ikke spørg lige til den her drikkerum. Det er min lille søster. Det var bare lige den eneste, jeg lige kunne finde derhjemme. Og jeg er meget taknemmelig, for jeg tog den med. Nå, nu har vi lige spist græs. Det smagte egentlig okay, vil jeg sige. Jeg forstår dig godt, Marni. Også når du har sådan en lav standard i forhold til mad. Jeg forstår godt, græs. Det er nok det bedste af det, du spiser, faktisk. Udover den snack, vi kommer til nu. Og det her, jeg tror faktisk, det er Marnis yndlingssnack. Det kan godt være, at det slår græs, det her. Han vil i hvert fald meget gerne have det, og det er simpelthen sådan nogle her rugbrødsnacks, som hans ejer laver. Det er egentlig bare rugbrød bagt i ovnen. Og det har jeg også selv lavet, og selv spist en gang. Og det kan mennesker egentlig også godt spise, så det prøver vi. Og jeg kan se, at det er noget lidt andet rugbrød, end det plejer at være det her. Der er mange kerner i det her. Det tror jeg bare er sundt. Så det prøver vi egentlig lige at spise. Giver vi lige Marni nogen. Jeg tror egentlig, jeg ved ikke lige, hvor gamle de er, eller sådan, det er nok sådan noget for gamle rugbrød eller sådan noget, men vi prøver bare her. Jeg dør ikke, hvis Marni ikke dør, så dør jeg nok ikke. Det er meget koldt og sådan tørt. Hallo. Ja, det smager faktisk okay. Altså, det smager bare af gammelt tørt rugbrød. Og det er jo egentlig ikke så slemt. Men dem her, dem får han mange af om dagen. Jeg tænkte, det var fair nok, at jeg lige prøver at smage også, for at se, hvorfor han så godt kan lide det. Og jeg kan godt forstå, Marni. Det samme med græsset. Ja, tak for det.
med græsset. Ja. Du kan jo ikke spise det, jeg har i munden, vel? Hallo? Ja, det sluger jeg så også for at være høflig. Jeg skal nok gøre det af mig. Og jeg tænker også lidt fast i tænderne, faktisk. Jeg vil nok helst selv have bagt dem derhjemme, hvor det ikke havde været så hårde, og hvor de havde været lune, tænker jeg. Måske med noget salt på. Det havde været lidt bedre, men det er også lækkert, det her. Nu er vi nået til den anden sidste ting. Og det er simpelthen også en ting, jeg frygter meget, faktisk. Og det, hallo, stop med det der, din lille. Og det er hø, og vi har simpelthen lavet sådan en her tallerken. Og den kan man lige æde lidt af nu. Og så tager jeg de her to her. Må se det? Hallo? Nå. Dem tager vi. Og Marni, du må lige æde på jorden, fordi at ellers så kan vi slet ikke se mig. Og det er også lidt vigtigere. Nu æder vi det her hø, og jeg tror, det er det samme som græsset. Måske smager det bare lidt dårligere. Jeg kommer ikke til at synge det her, fordi det her det kommer til at tage 5 timer, hvis jeg skulle tygge det. Jeg kommer... Puha, det var altså ikke lige... Du skal ikke spise plastik. Det er altså ikke... Nej! Stop! Du er sådan en vildbasse, når du er sådan lidt grådig. Synes jeg faktisk. Okay, jeg synes ikke ligefrem, at det var gourmetmad. Men når Marni han elsker det, han æder det hele tiden. Eller så er det bare fordi, det er det eneste, der er at æde. Ja, nu prøver vi så den sidste snack for den her video. Det kan godt være, at det er blevet en lidt kort video, men det må I lige leve med. Ja, jeg kunne ikke lige finde flere snacks, eller det kunne jeg godt, men det var nogle ubehagelige klamme snacks, som jeg ikke havde lyst til at spise. Og det tænker jeg så fair nok, fordi jeg tænker heller ikke, det var noget, Marni han sådan set ville spise, hvis han havde æble for eksempel, og hovedpille ting at vælge imellem, så havde jeg nok ikke spist det. Men nu spiser vi simpelthen et æble, som jeg også har med her hjemmefra, fordi jeg tror ikke, vi har nogen hernede. Marni, du får lige sådan en lille en, og så spiser vi lige den her. Og det er jo ikke en stor overraskelse, det tænker jeg godt, at jeg ved, at jeg kan lide. Ja. Det smager egentlig bare æble, det er meget sødt. Jeg ved ikke, om der er meget sukker i. Det håber jeg ikke, der er. Men Marni, du fik sådan en lille stykke, så jeg tænker, at det nok går. Det var egentlig bare alt for den her video. Jeg håber, at I kunne lide at se med. Don't do this at home, because it's very nasty and not nice to eat. Men Marni, han kan godt lide det, som I nok kunne se. Det kunne være, at jeg skulle prøve at finde min søn yndlingssnacks, så kunne han så, for satan, du bed mig lige. Sig mig, hvem tror du er? Marni, hvordan synes du, jeg klarede det, Marni? Var jeg god til at spise det? Ja, du vil bare have mere? Okay, ryst med hovedet, hvis du synes, jeg var god. Eller, jeg mener, ja, mys mig. Jeg tror, han synes, jeg var god til at spise det. Men Marni, jeg synes også, at du var en rigtig fornøjelse at have med. Selvom du var lidt utålmodig, men ved du hvad, jeg havde heller ikke regnet med andet. For du er så meget glad. Ja, det er du. Men vi har simpelthen spist vores frokost heroppe. Det var ikke lige Marnis hele frokost her, vel, men når jeg kommer hjem, skal jeg sgu nok også lige have noget mere normalt mad. Men kan du lige være med til at sige farvel her? Vær dog til stede. Men jeg håber, at I kunne lide videoen. Det har jeg sagt 10 gange nu, og så håber I vil smide et like, abonnere og smide en kommentar. Måske til en ny video-idé. Nu har vi i hvert fald prøvet det her. Det var meget spændende og interessant, og det begyndte heldigvis ikke at regne, hvilket jeg havde været lidt bange for, det ville, fordi der er rimelig grå skyer, men det regnede heldigvis ikke. Ellers så må jeg egentlig bare have en dejlig dag, og så ses vi igen i min næste video. Hej, okay, og Marni slukker videoen. Undskyld mig, men hvad har du gang i? Hvad er det, du laver? Skat, du kan ikke åbne den på den måde. Jamen, søde ven, det kan du ikke. Nej, det kan man ikke. Det beklager jeg meget dybt, men det kommer ikke til at ske.